I spiller i dag mod Bakken Bears, hvor I vinder rimelig komfortabelt. Kan du sætte nogle ord på kampen? Jeg synes, som du siger, at vi spiller en god kamp. Bakken spiller også godt. De scorer 100 point i dag. Så det var en kamp, hvor der blev scoret en masse point. Og vi skiftes lidt til at lave nogle runs. Jeg tror, det var en af nøglepunkterne, at vi kom foran fra start af i første periode. Det gjorde det, at de var på hælene hele tiden. Og selvom de måske lavede nogle små runs, så var de stadig nede med en 12-13 stykker. Så jeg tror, det var en af nøglepunkterne. Du havde specielt en rigtig god kamp i dag. Lige siden du flyttede til Swim & Rabbits, har du ikke spillet, eller især scoret flere point. Du havde career high med 27 point. Kan du sætte nogle ord på din egen præcision? Jamen, jeg prøver bare at være ekstra aggressiv i dag, så den måde, jeg spiller på så tit, hvis jeg rammer på skud, så får man lidt mere selvtillid. Og det prøvede jeg på i dag. Og det fungerede, så fik jeg også lidt gratis point ved, at det fejlede mig til sidst. Så det pyntede også lidt på det. Hvis du skal se dig og jer og Bakken på et længere sigt, hvor står I henne? Det er svært at sige, fordi det er helt 100. Næste gang vi spiller med Bakken, så kommer de ikke lige så flat, som det gjorde i dag. Og så bliver det en helt anden kamp. Og vi skyder også utrolig godt og rammer mange skud på bosseren. Så det kan måske godt gemme nogle af de fejl, vi måske har lavet, at vi rammer de skud. Så det er meget, ja. Det kan blive en helt anden kamp, hvis vi spiller mod dem, og det ved vi også godt, så det skal ikke blive nogen sovepude det her. Selvfølgelig skal vi være glade over det nu, men der er meget, der kan blive bedre. Og på mandag har I så jeres pokalkamp mod Aalborg, hvor er det bare, bliver det en walkover, eller hvad? Nej, bestemt ikke. Jeg synes, Aalborg har nogle gode spillere. Hvis man er dem, hvis vi ikke spiller op til vores bedste mod dem, og de rammer nogle skud, så kan det godt blive en svær kamp. Så man kan sige, det er jo den vigtigste kamp i år indtil videre for os. Det er pokal. Så vi skal komme ud knivskarp, og så forhåbentlig spille så godt, som vi gør det. Yes, har du ellers andet at sige? Ja, jeg vil sige, at det er vigtigt, at du går ud og går ind på Facebook og liker vores side om Rasmus den Mus Christensen. Vi prøver nogle 500 likes inden jul, så begynd at like dem.